Hej så YouTube, og velkommen til endnu en episode af The Forest, som nu er den 7. episode. Jeg spiller med Jonas, som har banen, og Christoffer. Så yes. Hold op. Nå, hvad gør vi så i dag, dreng? Vi skal springe et stort hul i jorden herover. Ja, og I skal lige fjerne jer. Jeg kaster. Shit! Allah Akbar. Heads up! Yay! Shit, pas på sten. Skete der noget? Ja, lad os se, der er ræb. Okay. Ja. Jeg tror der var mere. Jeg troede ikke, Der er ikke engang en skid noget for mig. Nej. Nå, det var den video, det var det vi havde lavet. Det er sjovt. Vi ses næste gang i episode. Ja, der er overhovedet ikke noget i for mig. Hvad var der i? Der var ræb Der og... var ræb for noget, et ur. Wow. Nej, Der også bare interessant. Hvad er en leaf pile trap? Det giver ikke rigtig nogen mening, synes jeg. Leaf pile. Nå, ja, der kommer nye traps i. Ja. Nye Jamen, der går opdatering. den. Skal du se? De er Jeg ved ikke, hvad den skal gøre. Men den gør nok et eller andet. rope swing trap. Alt muligt, man. Fucking Nå, men tager nok ind til det. Ej, hvor sejt. Shit. Der er angreb, dreng. Fedt, der er noget nyt her. meget en... Hvad? Fuck, jeg har 200. Placeret I lige en trap der? Nå, nu ved jeg hvad det er. Okay, det er en Det bliver ildtrap. angrebet. Det bliver... Drengen vil blive angrebet. Hvor har du det sagt det? Ja, vi bliver angrebet. Men drengen vil blive angrebet. Vi bliver angrebet. Kom, vi kæmper. Gangbang dem! Kom nu, der er 3 også, mand. Det var en død. Okay, jeg smider altså lige ikke kroppene samme sted. Ja. Ja. Så jeg skal se, vi smider ikke kroppene der. Bare lige så der ikke bliver kroppe over det hele. Okay, det var ikke et særligt stort Se, da jeg spillede for mig selv, jeg havde dræbt sådan måske 8 af dem, og de lå bare alle sammen der. Ja. Men jeg fik ikke rigtig lavet noget med dem. What? De her 4 ben, jeg fatter dem ikke nogle gange. I må lige sige, hvis der kommer angreb. Jeg hopper ud og fisker lidt. Bare så vi har noget. Ved du hvordan du bruger båden? Ja. Okay, nice. Han er ikke helt dum. Okay, der er 3 fireben inde i vores base. Godt nok. Jeg vil lave en fælde mere. For jeg dræber alle 4 ben. Har I set den her fælde herovre? Det er sådan et stykke græs. Ja, men hvorfor placerede vi den der egentlig? For så skal man løbe herind. Så skal Ah. man løbe herind og så sætte den i til den. Hvor blev de andre 4 ben af? Det ved jeg ikke. Sjæben, det er meget godt, man kan få armor fra, kan man ikke? Jo. Har du ikke fuld armor? Jeg er næsten ikke, jeg har næsten ikke set nogen fjerdeben. Nå, skal vi begynde at samle noget træ, hvis vi kan bygge noget? Ja, men har vi et eller andet, andet på dagsordenen end den skuffelse vi havde? Nej. Ikke en skid? Jo. Så går jeg på. Jo, noget udforskning. Ja. Okay. Så skal vi lige sørge for, at vi har fuldt mad og sådan noget. Kommer du ind, Mads? Ja. Jeg mangler energi. Hvad siger du? Jeg mangler energi. Er det mad, eller? Nej. Jo, også mad. Ja, mad er vel energi, ikke? Jo. Men der er noget, her, jeg smider nok kød på ilden. Ja, der er noget kød på ilden nu. Ja. Jeg tror, vi skal have en, Se Chris, der er 2 4 ben lige her. det er godt. Hvor bare her.
Drying rack. Jeg tror ikke, man kan fange fireben med den her ting længere. Jo. Hvad er det nu? Og skal vi bygge en til dem her? Ja. Så jeg tror, vi løber top plads for den anden. Nej, Og jeg tænker, vi kan bare lave den her til. Den her, det er bare til det specielt kød. Hvordan er det nu, man laver det der lizard armor ting? Du skal bare læse på. Prøv bare på det. Den her, det er kun for specielt kød. Jo, også hvordan planter man egentlig? Har du frø? Seed. Ja. Så skal du bare gå herhen, hvor jeg står. Ah. Så kan du bare plante. Hvordan? Har man bare klikke i? Ja. Ja. Sådan der. Er I klar? Ja. Eller, Ja, det- Ja, jeg er klar. eller hvad? Yes. Så lad os go. Og Det er ja, jo vi selvfølgelig- løber stadig. Og der er lige lidt vej endnu. Så vi ses om lidt. Wow, så Okay, var det vi kan her jeg. igen. Yes, Wow. Var det ikke så kører hurtigt? vi igen. Vi hacker, vi teleporter. Yes. Vi er ikke langt fra huset, så og I er ikke gået glip af noget. Bare roligt. Jo, vi snakkede lige om noget rigtig interessant. Og hvis det er på den måde, du mener, så ja. Nej. Nå, der burde være nogle krokodiller her i nærheden. Så pas på. Som er fucking irriterende. Ja, du kan heller ikke få noget ud af dem. Jo, måske Nej. kan du få deres hoved. Kan man? Jeg ved, man kan det. Det tror jeg godt, man kan. Fedt. Hvis man kan få kød ud af dem, så kan man nok også godt få hovedet, eller hovedet ud Hvorfor er der kun af. én tand på min økse, men der står der en 20, mand? Har du sat 20 tænder på? Ja. What? Men det ligner kun, der er én på. Jeg kan ikke se nogen tænder. Jeg kan kun se 4 på mine. Jeg har 10. Så det er én tand per 20. Skildpadde. Jeg dræbte den. Pas stadig på krokodillerne. De dræber en Og de rimelig. kommer først om lidt tid, gør de ikke? Der ligger en lige der. Ja. Lige der. Hey, fede. Og ved I hvad man gør? Vi går fame Crocodile Dundee i det. Chris, du dør nu, gør du ikke? Nej. Okay. Easy. Er den død? Ja. Er lorten kun død? for lært at stoppe, mand. Afpæs. Ja, men jeg prøver at skære hovedet af det her lort. Jeg dræbte den. Mit Ja, det kan du ikke. Du kan ikke gøre noget. fucking... Det er sådan med igen. Ved du det? Jeg skubber den. Det må Det man kan noget altså Siri på. ikke. Det ved jeg sgu ikke. Det var ikke mig. Kan jeg overhovedet se mig bevæge? Var det dig, der havde Siri? Siri, Ja, hvad? hun er dum. Siri. Øj, der er en Var til det hernede, den, dreng. Dreng, der er en til. Hvad mener du med had? Nå. Lige det. Fuck af med dig, Chris, Han er mand. så Du slår fed. sgu da hele tiden, mand. Fuck af. Nej nu. Det er dig, der Så slår der mig. battle. 3 kejler på tur. Eller 2 altså, Get the ikke? fuck away. Get the fuck. Det her det er bare hardcore PvP. Hardcore PvP. Ja, det må man sige. Fuck. Jeg gør dig lidt så. Ah! Kom her. Er du død? Nej. Er du død? Fuck af. Au. Nå, jeg tror Nej. det var alt for den her episode. Hvis I vil abonnere på min kanal, kunne det være rigtig, Okay. rigtig fedt. Hvor mange dynamitter har du? Jeg skulle lige væk for de 2 kejler. Nå. Men vi runder videoen af nu. Det har været en fornøjelse. Og hvis I vil abonnere på min kanal, kunne det være super duper. Hvis I vil se mere af de her slags videoer, så må I rigtig gerne like videoen.
For helvede. Og yes, så ses vi bare i næste video. Hej. Sådan.